Skal lige ud og søge sig en bådflygtning? Har du ikke mere? Desværre. Sikker? Stoler du ikke på mig? Nej. Prøv at høre, jeg snyder ikke mine venner. Hvad laver du, mand? Jeg sidder og skider. Du holder din gal-lapper væk fra den minibar der. Ja. Den koster kassen, det sprut der. Hvad er der stor, der kommer? Nej. Tony! Tony, drangen, ja? Det kan være en overraskelse, ja? Så sagde du. Hvad mener du? Hej. Hvor er kussen? Han sidder der. Jeg skyder. Kommer nu, kommer nu! Gør det. Hej, Tony. Ja, stille og roligt, ikke? Ja? Du, ja. Ikke så meget. Ikke så meget. Hvem er dig? Vi kører, ikke? Ja. Hvem er pigerne? Ja? Du ved, det kører altid. Ja. Er du sikker? Ja. 100%. Fedt, mand. Hej, Milo. Hej. Skal vi lave den halv der? Ja. Vi snakker det. Du sagde ikke, Tony skulle komme, ja? Jamen, han skrider bare, hvis det er et problem. Ud. Kurt, det er okay. Tony, han er min ven. Tony. Det er okay, Kurt. Sæt dig, mand. Hvor er Frank, ja? Han er ikke i Danmark, eller hvad? Jeg skulle ikke lige finde ham. Fuck, mand, din tegning, mand. Sagde jeg ikke til dig, at du skulle holde fingrene væk fra minibaren? Hvad nu? Dårligt, drab. Igen, ja? Du kan ikke stole på ham der. Nej,